Jeg hedder Mikkel Præst, og jeg kommer fra Bælt, og vi laver danske konfektureoplevelser på danske bæltfrugter. Jeg hedder Niklas. Jeg er direktør og medstifter af Foodup, hvor vi hjælper professionelle køkkener med automatisk at måle madspild og hvad folk kan lide. Og så føder vi de indsigt tilbage til kokken, så de kan lave rigtig mad i de rigtige mængder. Vi har jo en vidensinstitution, som vi samarbejder med, som er Teknologisk Institut. Og så har vi på Bornholm en fantastisk ismager, som laver verdensklasse is, Bornholms Ismejeri. Vi har lavet projektet sammen med DTU og Europa Cantina. Så man kan sige, at de sådan, tre hovedudfordringer, der har været, har vi forsøgt at løse sammen med DTU. Og så har vi testet vores prototyper i Europa Cantinas lokationer. Vores FFI går på en ting, det er at kigge på vores sidestream af vores kogevand fra vores bælfrugter. Og det har vi kigget på at lave om soft ice, som vi kender det, med samme følelse i munden, samme fornemmelse, når man spiser det, og selvfølgelig kunne fryses og have de her industrielle kvaliteter. Jamen, vi har udviklet en vægt, som både er varmeledende, og som kan måle, hvad der sker i løbet af en servering, så man kan føde det tilbage i systemet, og så give nogle gode anbefalinger på, hvor meget man skal købe ind, og hvor populær retten var relativt til andre retter, og sådan ting. Så vi har bygget sådan en svær problemstilling, som virkelig styrker sådan det samlede potentiale for vores løsning.